Start? Ja. Ved du egentlig, hvad Fairtrade går ud på? Ja. Hvad går det ud på? Det går ud på, at producenterne får en ordentlig pris for deres varer. Hvad synes du om, at skolen er Fairtrade? Helt fint. Har du noget imod at betale 3 ekstra kroner for en kop kaffe, for at producenten får en fair behandling? Det kommer an på, hvad de 3 kroner er i forhold til. Det er for at bønden... Ja, men 3 kroner hvor? For en kop kaffe? Ja. Ja. Ja, det skal jeg lige overveje. Hvad går Fairtrade ud på? Det ved jeg ikke, jeg er ikke sikker, men noget med, hvor det skal være fair at betale for noget. Hvad synes du om, at skolen er Fairtrade? Ikke at jeg sådan rigtig ved, hvad det er, men jeg tror, det er godt. Har du noget mod at betale lidt ekstra for en fair kop kaffe? Det kommer an på, hvor meget ekstra. Sådan 2-3 kroner. Nej. Hej. Hvad går Fairtrade ud på? Det ved jeg ikke. Nå, så kan jeg fortælle lidt om det, så du kan svare på resten af spørgsmålet. Det går ud på, at man giver nogle bønder en fair behandling, så de ikke for eksempel får underskud af penge eller noget, som de kan overleve. Ja, og KG her, det er et Fairtrade gymnasium. Okay. Så hvad synes du om, at skolen er et Fairtrade gymnasium? Det er rigtig godt. Det giver formål og fordel. Ja. Har du noget imod at betale lidt ekstra for en fair kop kaffe? Nej, ikke hvis det går til noget godt. Hvad går Fairtrade ud på? Fairtrade går ud på at give penge til producenterne. Og hvad synes du om, at skolen er Fairtrade? Jeg synes, det er godt at gå på den skole, der først blev Fairtrade. Og har du noget imod at betale lidt ekstra for en fair kop kaffe? Nej, jeg drikker kaffe hver dag, og jeg synes, det er ikke noget problem at betale lidt ekstra. Det går til en god sag. Okay. Hvad går Fairtrade ud på? At folk bliver behandlet, altså der er ligestilling. Hvad synes du om, at skolen den er Fairtrade? Stille og roligt. Har du noget imod at betale lidt ekstra for en fair kop kaffe? Ja. Hvorfor vil du ikke betale lidt ekstra for en kop kaffe? Altså, nej. Altså 2-3 kroner. Jo. Det kan jeg godt. Okay. Hvad går Fairtrade ud på? Fairtrade går ud på, at de bønder, der producerer varen, får en fair pris for det, de laver. Hvad synes du om, at skolen den er Fairtrade? Jeg synes, det er godt, at der er nogen, der tager initiativ til at støtte op omkring Fairtrade. Så jeg synes, det er flot, at et gymnasium ligesom også kan skabe en profil, hvor de siger, at det er en god idé med Fairtrade. Ja. Har du noget imod at betale lidt ekstra for en fair kop kaffe? Nej, vi har faktisk her på lærerværelset, der støtter vi Fairtrade ved kun at drikke Fairtrade kaffe. Okay. Så jeg synes, det er godt. Ja. Tak. Hvad går Fairtrade ud på? Altså, i min forståelse af Fairtrade, så går det ud på noget, hvor man sikrer sælgerne af producenten af kaffen en fair pris, mod at så denne kan opretholde en ordentlig levestandard. Hvad synes du om, at skolen er Fairtrade? Jeg synes, det er dejligt, at skolen er Fairtrade. Det sender et politisk signal til omgivelserne om, at vi er samfundsbevidste her på KG. Har du noget imod at betale lidt ekstra for en fair kop kaffe? For en Fairtrade kop kaffe? Ja. Nej, det har jeg sådan set ikke. Altså, du kan se, jeg har lige fundet mit Fairtrade kaffe for lærerværelset her. Den smager vældig godt. Tusind tak. Tak for det.